Indtil vi når dertil, så synes jeg bare, at I skal læne rigtig godt tilbage og tage super godt imod Orphan Spiders! Thank you.
Tak skal I have. Robert Johnsons gode gamle Rambling on My Mind. Ja, mine damer og herrer. Nu hvor vi lige er kommet i gang og har varmet os lidt op, så vil vi godt benytte os af lejligheden til først og fremmest at sige så mange hjertens gange tusind tak for at vi måtte komme tilbage her igen og være med til at bidrage til den her dag. Det siger vi tusind tak for. Og så kan jeg lige så godt nu, at jeg alligevel står og ævler, benytte mig af lejligheden til at præsentere, hvem det er, der nu spiller her i dag, nemlig Orphan Spiders, som sagt. Det består i først og fremmest på trommer af Henrik Nyrup. Og med til at give den solide bund, der har vi på bas the one and only Jens Martin Kelsen. Og det klangfulde bagtæppe, musikalsk i hvert fald, leveres langt hen ad vejen af vores fantastiske keyboardspiller, hr. Kenneth Jørgensen. Og selv ydmygst hedder jeg Helge Grinter og prøver på at traktere lidt med det guitar og spiller, hvad det er til at høre.
Vi tager endnu en Robert Johnson, nemlig hans Terraplane Blues. And I feel so lonesome. You'll hear me when I moan. Now who's been driving my terraplane? For you since I've been gone. Fire.
Tusind tak skal I have. Tusind tak.